Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal I se, hvordan man bygger et stykke ris, okay? Sådan planten ris, det. Jeg får lige lov til at se det. Her, ikke? Man tager det her, og så tager man det gule. Og så skal man max der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. De to sidste, det er gul. Og alle de andre. 9 op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Så har man bygget det. Ej, det er ikke videoen. Rolig. Den skal være længere. Slet ikke. Det er ikke engang det, vi skal bygge. Jeg pranker jer bare. Men jeg kan godt vise jer rundt med jer på den her bygning. Juhu! Det er bedst. Først så har vi den nyeste version, som jeg fortalte i den sidste video. Den er god, ikke? Jeg kan godt huske det der med Skibidi Toilet, Strider toiletsene. De har noget. Måske jeg vil bare sige, måske subscribe til Dafik Boom. Eller Dafik Boom. Sådan. Det boom der. Okay? Dafik Boom. Okay? Ikke et andet ord. Det bliver det moneteret. Se der. Kan I godt lide, at sådan ris nu kører igennem? Jeg giver lige en hurtig tur igennem, ikke? Bare sådan, I ikke kommer til at kede jer. Her. Vi kan se her. Nu fortæller jeg lidt om en majtasker. De her, ikke? Den der. Det grå der. De gør det her, okay? Sådan kører rundt. Det her, ikke? Det er planten, man vil høste. Og så kommer den, ikke? Og så trækker den ind. Op, der. Det er noget mods til Farming Simulator. Og Roblox. Bare de der, okay? Det er ikke noget information af mig. Nu vil jeg ikke engang vise, så vil jeg stoppe den her video så lidt. Se her. Du kan se risene, ikke? De kører sådan igennem majtaskeren. Så når de kommer her, ikke? Så ruller de længere derind. Den der del skipper jeg vist lige, hvis det er okay med jer. Her. Nu kan I se planten kører igennem majtaskeren. Så ryger det igennem her. Nu, op og nu. Og her. Og så til sidst kører det ud. Det er tømt, okay? Fordi hvis det så også kommer ud her, de risene, dem kan du se her. Kører op igennem nu her. Ikke spørg, hvordan at de... Det er godt nok langt. Men ellers mere. Der er ikke rigtig mere til det. Se, nu er vi en normal person. Så er der meget stille, så ja, vi ses. Bye bye.